sikker på, at jeg har sagt det. Det er jeg næsten 100% sikker på, at du ikke har. Jeg kan ikke blive hos dig, hvis du tager afsted. Forstår du det, Erik? Du har en helt speciel plads i mit hjerte. Jeg håber, at vi kan blive mere end venner. Det er rigtig svært for mig at sige det, men... Hvad er du med?